og velkommen til den her video, hvor mig og min ven Lukas kan lige forfælde mig selv. Som har tegnet overskæg. Det er jo fantastisk. Men vi skal en hyggetur til Rema eller Netto eller Brugsen, hvad vi lige vil. Og der vil vi filme, at det godt være, det lyder som en meget kedelig video. Men vi skulle lige have et eller andet optag, så det er det, vi gør. Og jeg tænker bare, at vi begynder at køre. Så jeg tager lige kameraet en gang. Og så lad os bare køre. Godt, Luke? Hej. Og Luke, hallo. Jeg kan rigtig filme, om han kører bag mig. Så kommer Luke. Hej. Er vi kommet videre? Og Rema og Netto ligger lige dernede. Og yep, han kom lige med masser af fart på der. Men så tænker jeg lige, at vi kommer til næste stop. Hey. Shit, der er så langt. Det er koldt, mand. Vi skal bare væk. Hvad sker der, Luke? Hvad? Altså, jeg tror, du er fra. Og jeg på landet skulle hjemme fra. Hvad skete der? Okay, jeg står tilbage. Ja, vi kommer til Netto og Rema, og jeg tænker, at vi går til videre til, når vi er kommet derind. Så ses her på cykler, så vi kan se her. Der er lige noget, vi vil have af slik, så vi tager bare noget drikkevarer. Noget drikkevarer. Ja. Skal jeg have 13 kroner? Jeg vil købe lidt. Har du YouTube? Jeg vil købe lidt. Så jeg kan mærke, at så er det blevet så mørkt siden vi gik hen. Men nu må vi stå på cykler og køre ned og spise her og snakke lige os på. Jeg kan da ikke vise nogen nummerplader. Sådan der. Vi skal lige passe på her, så kan du ikke lige tage min telefon, så vi standser lige her rundt. Det gør vi da ikke. Vi kan bare lige ned med den. Og der. Lige over den vej der. Nu kan bare lukke ned den anden vej. Det bliver bare hygge jo. Det gør Luke. Ja. Og I får lige lov til at se der, hvor vi sidder. Der, hvor vi finder vores pladser til. Ja. Så det nu ses vi der. Ja. Så det var før. Prøv lige over, hvor mørkt det er. For til vi kørte. Altså. Er børnehaven. Hvis nogen bor i den her by, prøv lige at gætte, hvilken by det er. Hvis I kan kende det sted. Så prøv at gætte, hvilken by det er i kommentaren. Det kunne være rigtig sjovt. Og børnehaven der. Så nu vil vi ned og finde et sted. Så får vi nogle steder, som ligger lige hernede. Eller Luke ved ikke lige, hvor det er nu. Det ved jeg selvfølgelig. Vi er der. Det var hernede, der er plads til forskellige, hvor vi med mine venner. Eller med min ven. Som kun kommer hver anden weekend. Men altså, nu er vi her. Og nu skal vi bare sidde og spise vores ting. Tak fordi I så den her video. Smid rigtig godt et kæmpe like, hvis I synes den var god. Og så ses vi bare på næste video.